Socialdemokraterne blev stiftet i 1871. Baggrunden var at varetage den voksne arbejderklasses interesse. Partiet repræsenterede landbefolkningen, som senere blev arbejdere. I 1924 dannede partiet for første gang regering med Thorvald Stauning som statsminister. De var Danmarks største parti fra 1924 til 2001. Formanden for Socialdemokraterne er Helle Thorning-Schmidt. Hun har været formand siden 2005. Partiet lægger særlig vægt på frihed, fællesskab og flygtningepolitik. Frihed, fordi Socialdemokraternes mål er at frigøre mennesker, sikre deres frihed og give hvert eneste menneske fri mulighed for at bestemme over deres eget liv. Fællesskab, fordi Socialdemokraterne tror også på sammenhold mellem mennesker. Flygtningepolitik, fordi Socialdemokraterne tror på, at alle mennesker, uanset køn, race og tro, skal have muligheder i Danmark. Socialdemokraternes mærkesager er sundhed, folkeskole, miljø og integration. Socialdemokraternes holdning til skat, miljø og flygtninge. Skat handler om omfordeling, retfærdighed og velfærdssamfund. Miljø. Socialdemokraterne går ind for et grønnere Danmark. Det skal ikke kun gælde landbruget og erhvervslivet, men også fokusere på forurening. Flygtninge. Socialdemokraterne går ind for, at flygtninge tager mere ansvar for det danske samfund, så de føler sig som en del af Danmark.